Hvorfor skal du bane? Nå, lige meget. Ja, det er rigtigt. Hvorfor skal man bane? Det er så dumt. Nå, nu går jeg rundt. Halløj! Lad mig lige stå her. Jeg er Sasha. Ida, kom så. Ja. Hvad siger Ida og Sasha? Undskyld. Ja, skrub tilbage i bilen. Nå, alle sammen. I dag skal vi faktisk køre en tur. Hvad betyder det? Nå alle sammen, nu er det meningen, at vi skal faktisk slutte video, men det behøver vi ikke nu, fordi at den lorte Ollie har faktisk lige ødelagt vores video.